til at streame. Så. Hvem streamer den ud til så nu? Ud på nettet. Så kommer der nogen her. Tell us what you're doing. Og så kigger vi nogle gange. Så skal folk skrive her. Jeg ved ikke, om nogen sidder og kigger med, men jeg var meget opmærksom på det. Nu spørger jeg dumt. Er der en, der skrev det? Lige efter du var gået på nu her? Eller? Det gør den automatisk, men det kommer. Okay. Så jeg håber på, at der er nogen. Is anyone out there? It's all Americans. Og du har simpelthen lige sendt de der billeder op til nettet. På hvilken side? Det ligger inde på min Quick-profil. Den ligger og streamer nu her. Så du kan godt se, så nu går der fra 1, i stedet for 1 til 1 med video, ligesom man gør. Så går 1 til million. 1 til million milliarder. Jeg var meget foruroliget over det, fordi jeg vidste ikke, hvordan det virkede i starten. Og så zoomede jeg ind på min ostemad der til morgenen, og så begyndte de at kommentere på morgenmaden. Ja. Så sådan, wow. Og så pegede jeg over på Jim derovre, og så begyndte de at skrive. Ham Jim-fyren der, var der nok helt forvirret. Så jeg tror ikke, der er nogen, der kigger på det. Verden, vi lever i. Ja. Så du kan også se det der med, at man tager billeder af ting og sager af folk til fester og fuld. Hvor sådan noget som det her ind, altså du bare har direkte streaming af video. Så ja, det er du. Den er lige her. Ja, selvfølgelig. Nej, jeg synes ikke, jeg kunne høre det. Ja. Ja. Så der er lige 1 sekunds forsinkelse eller noget. Så kan jeg lave live chat. Ja, så kommer den her. Hej. Så skriver den her. Ja. Og det er dig, selvfølgelig. Ja, det var det, der stod. Ja, du skrev det på. Nå, jamen jeg kan ikke kæmpe den over på at køre den der. Jamen den kører på nettet, eller hvad? Du hvad? Han er afkommet. Du er afkommet. Er det rigtigt? Okay.